Styrelsen kritiserer nu op mod halvdelen af landets fitnesscentre. De tilbyder træning, som de ikke har kompetence til. Det er konklusionen i en ny stor undersøgelse, som Forbrugerstyrelsen har lavet af landets fitnesscentre. Foruroligende mange af centrene tilbyder specialtræning uden at have trænere med de rette kvalifikationer. Ifølge eksperter kræver træning af specielle skavanker, at centrene råder over trænere, der er uddannet som for eksempel fysioterapeuter, kiropraktorer eller har en universitetsgrad i idræt. Og så godmorgen, Lasse Heidemann. Du er fra Forbrugerstyrelsen. Hvordan kan man som forbruger sikre sig, at man kommer et sted hen, hvor kompetencen er i orden? Ja, altså, vi har jo på vores hjemmeside www.forbrug.dk nu lagt en masse oplysninger, hvor forbrugeren har mulighed for at få alle de informationer, der er nødvendige for at kunne vælge det center, hvor der stemmer overens med ens behov. Men er det så, står det så slemt til, hvad jeg lige vil sige, at hvis man har en skavank, så skal man hellere blive hjemme eller tage en løbetur? Nej, altså fitnesscentrene udfører jo en stor sundhedsmæssig ting i Danmark, og derfor så synes jeg absolut ikke, at folk skal blive hjemme. Men det er selvfølgelig vigtigt, at man får den træning, man har behov for, og det kan jo kun sikres, hvis man har det rigtige uddannede personale til det. Og hvordan sikrer man så det, hvis man nu står og tænker, jeg kunne godt lige bruge lidt mere tid i et fitnesscenter, er det måske godt for mig? Hvad gør man så? Jamen, jeg foreslår, at man går ind på www.forbrug.dk, hvor vores test ligger, og hvor man kan få at vide, hvem der er ansat i centrene. Den opfordring, den tager vi med os. Tak skal du have, fordi du vil være med her. Tak.